Det er nu cirka halvanden måned siden, at Atassut, Siumut og Demokraterne underskrev denne aftale. Og det er en koalitionsaftale med rigtig mange ambitiøse mål. De mange flotte mål er dog langt fra gratis. Og i forvejen er landets økonomi som bekendt meget hårdt presset. Derfor skal vi i dag diskutere, hvilke af de politiske løfter er de vigtigste. Hvilke af målene vil koalitionen først tage fat på? Velkommen til Rullapar, som I kan se er det i nye omgivelser i dag. Og velkommen også til partiformændene for de tre koalitionspartier i første omgang. Og Anna Uldum, lad os starte med dig. Den her aftale, hvad er i den, synes du, er det bedste i den her koalitionsaftale? Jeg må erkende, at jeg synes, at hele aftalen først og fremmest er fremragende. Og selvfølgelig så har vi jo haft vores drøftelse omkring de målsætninger, vi har. Og som du indledningsvis sagde, så er de jo ikke gratis. Det er målsætninger sjældent. Så det handler om prioritering og først og fremmest også at skabe noget vækst i det her land. Knud Christiansen, er der nogle særlige punkter i den her, hvor du siger, yes, det her, det er jeg særlig stolt af, at vi fik med i den her aftale? Først og fremmest, vi fra Atassut er utrolig stolte af den aftale, vi indgik sammen med de to andre partier. Faktisk hele indholdet er fremragende. Men blot for at nævne, vi har som fandt det vigtigste af Atassut, for eksempel 11. klasse genindførelse af 11. klasse som tilbud. Det er nul af dem, men faktisk så er indholdet pragtfuldt. Kim Kielsen, det er jo så dig, der sad ved bordenden, kan man sige, da den her aftale blev forhandlet på plads. Hvad vil du pege på som der, hvor du vil sige, det her det er jeg særlig glad for, at jeg fik med i den her aftale? Den aftale her, det er ligesom en bold. Lederbold med de små firkanter på. Den hænger sammen. Det hele det hænger sammen. Lufthavnen hænger sammen med øget turisme, øget udsendelse af fisk, øget intern flyvning og øget uddannelsespladser og beskæftigelse. Det er det, som der er det vigtigste i de forskellige elementer her. Samtidig fører det så også til, at vi er tvunget til at skal uddanne os på den ene eller den anden måde i de fire vækstsøjlers retning. Hvad vil du pege på som det allervigtigste at få gennemført? Jeg vil ikke pege på noget specifikt punkt, det vil jeg ikke pege på, fordi de er vigtige alle sammen, både inden for sundhed, inden for uddannelse, inden for byggeri og inden for fiskeri. De er vigtige alle sammen, for at du skal få den til at se det hele i en sammenhæng. Knud Christiansen, det er klart, at formanden for det store parti, han skal selvfølgelig favne det hele, men vil du sige, at der er noget, der er vigtigere end andet? Det er måske rollen mere for jer som et af de små partier at sige, at det her, det vil vi holde fast i. Altså, det er ligesom, som Kim var inde på, det hele hænger sammen, så hele koalitionsaftalen er et sammenhæng af utrolig vigtige faktorer i vores samfund, så det hele hænger faktisk sammen. Anna Uldum, har du nogle mærkesager, som du siger, at når de her fire år er gået, der vil jeg være sikker på, at de er gennemført? Jamen, der er en række af demokraternes mærkesager, naturligvis. Men jeg er specielt glad for, at vi nu har fået dannet en koalition, der vil danne nogle bedre rammer for at drive virksomhed i landet, som så vil give noget vækst i landet, som så vil give råderum til at kunne udføre alle de her målsætninger, vi har. Det er nogle langsigtede målsætninger, mange af dem. Vi ved, vi kommer til at starte det op, og det er nogle målsætninger, som var valgt den her valgperiode ud, og så ud over valgperioden også. Så som Kielsen sagde, det hænger sammen det hele. Knud, du havde markeret. Ja, altså hvis vi deler den lidt op, så er det mange, der skal reformeres omkring trafik, for eksempel byggeri. Så der er flere reformer, der er på vej, og vi kan ikke se, at det sker hele på de næste fire år. Så der kommer også andre efter det her valgperiode.
Yes, inden vi lige går videre med debatten, så som sagt har vi jo været inde på, at det her det er en aftale med rigtig, rigtig mange punkter. Lad os lige prøve at se et lille indslag, der viser, hvad det egentlig lidt mere præcist handler om det her. Det har allerede været omtalt, at der skal bygges nye lufthavne i Rostock, Tasiilaq og Nuuk. Landingsbanen i Ilulissat skal forlænges, og muligheden for 4 grusbaner skal undersøges. Selskabsskatten skal sænkes. Der skal bygges et ekstra hospital i Nuuk. En kræftplan implementeres. Hjemmehjælp. Det er et større beløb, hvis alle de ting, der bliver nævnt i koalitionsaftalen, skal realiseres. Da aftalen jo også siger noget om finansieringssiden, hvor man udelukker stigninger i indkomstskatten og taler om skattelettelser i form af beskæftigelsesfradrag og lavere selskabsskat, så er det klart, at det er en vanskelig økonomisk at få de ting til at hænge sammen. Gratis internet til uddannelsessteder, gratis terapi til studerende, flere penge til Naturinstituttet. Altså, man er nødt til at lave en meget hård prioritering. Man kan ikke det hele. Allerede i udgangssituationen er der nogle underskudsproblemer, som skal løses. Hvis man så vil gøre nogle af de her ting, jamen, så skal man finde finansiering til det. Så det gør, at det ikke er realistisk og i hvert fald på den korte bane at gennemføre alle de ting. Og derfor er man nødt til at prioritere på listen og se det i sammenhæng med den finansiering, man faktisk kan skaffe via reformer og andre tiltag. Ny familiestrategi, kortere venteliste i sundhedssystemet, kørestolsramper ved offentlige bygninger. Ja, Kim Kielsen, som den økonomiske vismand her siger, så skal I foretage nogle meget hårde prioriteringer. Hvilke af alle de her punkter, vi har set, nogle af dem her, vil I tage fat på som de allerførste? Vi vil kigge på det i en helhed. Vi snakker jo om, at vi har det der budgetseminar, det har vi lige haft, og vi kører så videre der, hvor vi går ind og snakker med koalitionen internt. Hvorfor noget skal vi satse på? Hvorfor noget skal vi køre videre med her i starten af det hele? Og lave de forskellige delmål via den retning der. Men kan du løfte sløret en lille bitte smule for, hvad det er for nogle punkter, du ser som de vigtigste at tage fat på sådan meget hurtigt? Jeg er jo ikke den eneste, der skal bestemme her. Nej, men det kunne jo få din holdning. Vi har jo stadig igen mulighed for, at vores grupper i Inatsiaqut og det hele kommer ind og siger, vi har nogle kernepunkter, vi synes, der er måske vigtigt, at vi skal komme i gang med. Vi har jo uddannelsesområdet, og vi har boligområdet. Vi har inden for fiskeri, og skal komme i gang med den der fiskerilov. Nu skal den snart være færdig igen. Igen, siger jeg. Det er fordi, siden 2007 og alt sådan noget, har vi næsten ikke beskæftiget os andet med, at nu skal den være færdig, nu skal den være færdig, nu skal den være færdig. Og nu er der gået 7 år, den er ikke færdig endnu. Nu er det på tide, at det bliver gjort færdigt, det arbejde, sådan så vi kan komme videre og tage nogle andre opgaver i gang. Fordi hele konceptet med vores koalitionsaftale. Der er så mange aspekter i det, hvor vi håber, at vi kan få gang i så mange som overhovedet muligt. Men vi hører jo her, at der er nogle hårde prioriteringer, der skal foretages, Knud Christiansen. Hvor vil du sige, I skal tage fat på som det allerførste i det her? Det er klart, at vores aftale er en meget ambitiøs aftale, men den tror vi også på fuldstændig. Som også Kim var inde på, at vi skal lægge en strategi i de kommende tid. Men vi skal også huske på, at vi har arvet igangværende sager fra den tidligere koalition. Og netop de ting, vi skal igangsætte, der er både reformer og andre tiltag, der skal til. Være sig inden for bolig trafik. Så, men hvad vil I som Atasut slå på som de vigtigste ting at få i gang sådan meget hurtigt her? Altså, det er som et hele, der er det i sammenhæng med alt, hvad angår uddannelse, trafik, praktikpladser. Men det vigtigste, det er, at for eksempel kommunen omkring kommunen, der skal vi samarbejde med kommunen netop omkring planlægning og igangværende og de nye reformer. Så jeg kan ikke se eksakt, hvilke der skal i gang nu, men vi er i gang med processen med reformerne og de tiltag, der skal til. Ander Uldum, I har meget slået på i valgkampen, at man skal sætte tæring efter næring, man skal sørge for, at man har pengene, inden man går ud og bruger dem. Kan du pege på, er det uddannelsen, er det arbejdsløsheden, er det råstofferne? Hvor er det, I som demokraterne mener, man skal sætte ind som det allerførste? Jamen, som Torben M. Andersen udmærket siger, at der skal prioriteres hårdt. Jeg vil ikke sige, at vi skal ikke kun prioritere.
Vi skal reformere, og der er meget at reformere, og det er nogle reformer, der er udplevet i flere år. Vi har talt om dem og talt om dem. Nu tager vi handskerne på, og så knokler vi, og så skal vi nok få vendt skuden. Hvad er det for nogle reformer, du tænker, man hurtigt skal have fat på? Der er flere forskellige reformer, vi kommer til at effektuere. Jeg kan nævne en, som kommer på den her samling med hensyn til førtidspensionsreformen. Det er en del af de reformpakker, der er i sigte. Men hvad der kommer næste, det kan jeg ikke rigtig sige på nuværende tidspunkt, da arbejdet pågår. Jeg hører dig sige, er det, at I skal have de her reformer på plads først, I skal have fundet pengene først, inden nogle af alle de her mange dyre løfter, de bliver sat i spil? Jeg vil sige, en af de ting, hvis man for eksempel bare tager et byggeprojekt som et udmærket eksempel. Man skal ikke kun tænke på, at man bygger en bygning. Man skal også tænke på alle de andre afledte effekter. Hvis man for eksempel tager et sygehus som et eksempel. Der er noget uddannelse indover, der er noget arbejde indover, der er noget bolig indover, der er nogle skatter indover. Altså man skal kigge på hele billedet frem for at forsnævre det for meget. Men tidligere var jeg jo meget inde på, som jeg sagde lige før, at man ligesom skal have pengene i kassen, fordi vi kan jo alle sammen blive enige om, at tingene hænger sammen, vi skal have sat skub i tingene osv. Men hvis tegnebogen er tom, så er der vel bare ikke noget at gøre? Jamen, jeg vil hurtigt sige, at Grønlands tegnebog er ikke tom. Tværtimod. Altså, det underskud, der var på knap 300 millioner, det får vi styr på. Altså, hvis man kigger på udgiftssiden, så har vi rimelig godt styr på udgiftssiden. Det er indtægterne, det har knebet med. Men dem kan man jo heller ikke sådan trylle ud af lommen på én gang. Nej, det er heller ikke det, jeg siger, men arbejdet pågår, og der bliver lavet noget planlægning af reformer, og når der skal nogle store reformtiltag i gang, så er det meget, meget vigtigt, at samtlige partier sætter sig til bords og prøver at forhandle det her frem, eller prøver at forhandle det frem til, at man når til et bredt forlig, fordi hvis der er noget, der kan gøre borgerne trygge, det er, når partierne sætter sig sammen, samarbejder og peger på en retning, vi skal gå. Og det er det, vi skal være bedre til alle sammen. Inden vi lige går videre med reformerne med Kim Kielsen, så har vi lige et indslag mere, som vi skal se, fordi Torben M. Andersen siger også noget om behovet for reformer og om, hvor hurtigt vi kommer til at se en effekt af de her reformer. Altså det er klart, at man med reformer kan gøre en hel del, og det er også vigtigt og nødvendigt. Det hører selvfølgelig med i billedet, at de fleste reformer, man kan realistisk kan forestille sig, det er nogen, der først vil give effekt efter et stykke tid. Altså det kan være tale om nogle år, og det betyder selvfølgelig også, at de indtægter eller den aflastning, det giver af selvstyres eller kommunernes økonomi, det først vil komme hen ad vejen. Ja, Kim Kielsen, det Torben M. Andersen her blandt andet siger, det er jo, at der kommer til at gå nogle år, inden vi begynder at se effekten af de her reformer, inden der ligesom begynder at komme penge i kassen fra dem. Men det, jeg lidt hørte Ander Uldum sige lige før, det er, at det er noget af det allervigtigste, der skal i gang ret hurtigt med de her reformer. Er du enig i det synspunkt? Vi skal i gang med forskellige tiltag. De reformer, det er inden for boligreform, inden for uddannelsesreform, inden for de sociale reformer, inden for sundhed og det hele, vi skal i gang. Nu nytter det ikke bare, at vi bliver ved med at snakke om det i Inatsiatut og stemme om det og køre lidt videre, og så er den hat ude. Vi skal i gang med de forskellige tiltag, og vi har behov for det. Vi har jo hørt, hvad Torben M. Andersen har sagt op til flere gange, og igen kan du gå ind og kigge på, hvad der også står i den tidligere foregående regering. Der er ikke sket noget inden for de reformområder. Nu er det nu, det skal være. Det er derfor, vi også går ind på fiskeriform. Vi vil gerne have øget kvoter. Vi vil have nye indtægter herop. Vi vil have øget turisme. Og det sætter sig i den anden ende, at vi skal have nogen, der skal være modtagerapparat til de der turister, der kommer ind. Der skal være nogle guider. Der skal være en turistoperatør. Der skal være nogen, der skal arbejde på hotellet. Og det hele, det sætter skub i det. Det er derfor, vi siger, at den koalitionsaftale, den hænger sammen med det hele. Men hvis igen økonomien,
der skal vi ud og finde nogle midler. Vi skal ud på lånemarkedet, det kan vi ikke komme udenom. Og igen, vi har så nogle forskellige lufthavne her, som vi går ind og siger, vi gerne vil skyde ind i, som aktiver i de forskellige projekter. Og så det jeg hører dig sige nu, det er, at du er parat til at gå ud og låne nogle penge for at gennemføre nogle af de store projekter, som for eksempel lufthavnene? Det er, vi skal ud og finde ud af, hvor mange penge skal vi låne? Hvor meget er værdien af de forskellige lufthavne, vi har? Hvor meget kan de andre skyde i udefra? Og sådan forskellige ting, det skal vi ud og kigge på. Og så komme videre derfra, fordi igen, vi har hørt om det i flere år, at man kan gå ud og lave sådan nogle forskellige ting. Men igen, hvor mange gange har vi gjort det? Vi har gjort det inden for et slut. Der har de været ude på lånemarkedet, og det igen sat skub i boligerne og det hele. Det synes jeg er et godt tiltag. Men stadigvæk, vi skal have flere boliger, vi skal have flere uddannelsespladser, vi skal have flere folk i uddannelse, vi skal have bedre sundhed. Alle sådan forskellige ting, det er dem, vi skal i gang med. Og det er du parat til at gældsætte landet for, kan jeg høre dig sige. Selvfølgelig skal vi derud og kigge på, hvor meget det skal være. Vi tager én ting ad gangen. Der er ikke nogen, der siger, at lufthavnen den skal være færdig i morgen, og så Kim Kielsen og company sammen med andre, der skal hive pengene op. Værsgo, her er kontantbeløb. Som en klog mand siger, det er en dum person, der ikke skylder penge, der ikke kan låne penge. Jamen, vi er jo meget enige om, at hvis der skal lånes til noget, så er det jo ikke til drift, vi låner, men til nogle investeringer, som betaler sig tilbage, vi låner. Så På den led, så er vi meget enige, og jeg tror også, at alle kan være enige om det. Men det er jo ikke nødvendigvis at sætte tæring efter næring, som I egentlig førte valgkamp på. Vi skal investere klogt med landets midler. Men jeg vil også lige sige, at det er ikke kun reformerne, der skal bære det her. Vi skal også danne gode rammer for, at der bliver skabt nogle arbejdspladser. Vi skal have skabt en uddannet befolkning, en bedre uddannet befolkning. Så der er rigtig mange afledte effekter, som ikke kun reformer kan gøre. Vi er nødt til at se problemet eller problemstillingen, udfordringen i øjnene, og så gå efter, hvordan er det, vi løser den. Og det kan vi bedst gøre ved at samarbejde med bredt. Knud Christiansen, jeg synes stadigvæk, det er nogle meget overordnede ting, jeg hører her. Kan du hjælpe mig med at være lidt mere konkret? Hvad er det for nogle reformer, vi skal have taget fat på? Fordi vi ved jo, reformer, det er også noget, der indimellem kan gøre ondt. Det går ud over nogen muligvis. Der er nogen, der får færre penge. Er I parat til det? Altså, nu vil jeg ikke på forhånd sige, at vores reformer kommer til at gøre ondt. Fordi når et reform er udarbejdet, så er det optjenet så dødt. Så skal vi nok servere. Men hvis der skal spares reformer, penge, så er der jo nogen, der får færre. Altså, vi er i gang. Eksempelvis omkring boligområdet, der er vi i gang, og vi er også i gang omkring trafikstrukturering. Så det er netop det, og som Ander var inde på, den første, den har vi ligesom afleveret, vi kommer til at aflevere den omkring førtidspensionsreformen. Så det er sådan nogle ting, og i hvert fald flere af de reformer, der kommer til, det er noget, der tager tid. Så der er flere ting, vi kan starte med nu, men også flere reformer, der vil tage tid. Kim Kielsen, du havde markeret. Her, hvor Torben M. Andersen gik ud og sagde, at det tager tid med at få nogle penge ind, hvor vi kan se eftervirkningen af det der. Du kan gå ind på fiskeriområdet. Du kan tage reformer der og sige, okay, vi laver omsættelige kvoter. Det har man allerede snakket om i 2005. 6 stykker, hvor det er også nogle forskellige vismænd, der har været ude at påprøve, at det er en måde at komme ud af det på. Hvor du går ind og siger, der er nogle bestemte kvoter her, dem vil vi gerne byde ud på verdensmarkedet. Hvad er højstbydende her? Og så kan du sætte den over i en 2-årig periode. Det skal være nogle kvoter, som vi ikke selv fisker, men igen, at vi måske kan gøre i fremtiden. Så de penge, de skal investeres i de nye tiltag, som vi har gang i. De skal ikke bare ind og dække alt muligt, drifter det hele her. Det skal til nye tiltag, og så stadigvæk de penge, som vi har til drift nu, der skal strammes op, der skal spares, der skal vi køre videre her. Jeg vil bare lige berolige befolkningen. Altså, reformer er jo ikke nødvendigvis at spare og gøre det værre for folks levevilkår. Vi ender at tale om effektivitet og produktivitet også, så det... Vi skal nok være lidt
bedre til at forklare, hvordan vi vil prøve at opnå de ting. Hvorfor gør vi tingene sådan, som vi gør? Og hvilken effekt vil det få på sigt? Så jeg tror det er en udfordring, jeg tager på mig. Nu har jeg jo fulgt politiske debatter også i andre lande. Danmark, Tyskland, Frankrig, Grækenland. Hver gang man har talt om reformer, så har der været besparelser, der har gjort ondt på nogle mennesker. Der er mennesker, der er gået på gaden og har demonstreret mod de her reformer. Nu siger jeg, at det kommer ikke til at koste noget. Hvordan vil I have, at vi skal tro på det? Jeg siger ikke, at det ikke kommer til at koste noget. Jeg siger bare, at man ikke skal udlægge det som om, at man gør det værre hver gang, og man sparer helt vildt hver gang. Så det var bare mere en lille stadfæstning af, at det... Men der kommer reformer, der også indbærer besparelser. Selvfølgelig gør der da det. Altså, det skal vi være indstillet på alt sammen, fordi vi... Alt de... publikationer, der er blevet forelagt for politikere, skat- og velfærdskommissionens anbefalinger, konklusioner, økonomisk råds rapporter, alle peger jo på, at vi er nødt til at spare, og det kommer vi til. Det er ikke noget, vi kan rende fra. Ja, Kim Kielsen, du bliver den sidste i den her runde, inden I ikke får lov til at være her alene mere. Besparelser. Er du enig i, at det bliver noget af det, vi kommer til at gå igennem? Der er nogle steder, hvor vi skal hen og spare på. Selvfølgelig er der det. Men som andre, han også udtrykkeligt siger, det er jo ikke ens betydende med, at de kommer til at sætte hus og mand på gaden og det hele sådan. Det er ikke sådan, vi skal tænke. Vi skal også tænke fremad. Hvordan kan vi øge den enkelte individs, vores vigtigste ressource op, menneskets, selvforsynhed og uddannelse og det hele til at forsørge sig selv. Det er den måde, vi skal ind og kigge på det, fordi det er en værdi i sig selv, som også bliver så en mindre udgift i den anden ende på det sociale område, hvis det siger sådan. Vi skal øge deres uddannelsesniveau. Det er det vigtigste punkter, som vi skal ind og kigge på. Og det blev så det sidste ord i den her runde, fordi vi skal have et par andre gæster på besøg også. Ja, og på vej på deres pladser er nu Per Rosing Petersen fra Berdin Al-Raq og Juliane Henningsen fra IA. Og lad mig lige starte med jer. Altså, vi har snakket de her løfter, der ligger i den her aftale nogle gange, Juliane Henningsen. Hvad mener I om de løfter, der ligger i den her koalitionsaftale? Der er vel meget IA-politik i det her? Det er der. Når man taler om øget lighed, når man taler om uddannelse til folk, og når man taler om et bedre sundhedsvæsen. Men lad mig så sige, at det dufter stadigvæk lidt af, at vi stadigvæk er på valgkamp. Men valgkampsiden er forbi, så vi synes, at vi skal være mere realistiske og lige holde op med at snakke om de nye kvoter og de nye mange millioner, der kommer. Det gør de jo ikke. Og hvis det gør det, så vil jeg gerne høre, hvad det er for nogle kvoter og hvor mange millioner det drejer sig om, vi får i kassen. Men altså, vi har jo den rolle, at vi skal være et vågent oppositionsparti, og derfor så er vi også dem, der nogle gange er kedelige og skal basere vores holdninger på fakta og basere vores holdninger på velargumenterede tal og forslag. Så det er vores rolle, og vi glæder os til at indgå i nogle forlig med de partier her, og måske også drøfte, hvad der er bedst at gøre i nogle situationer, hvor man måske kan se, at det ikke er helt gennemtænkt det, de gerne vil. Per Rosing Petersen, er der noget i den her koalitionsaftale, der kan gøre dig glad? Altså, uanset hvordan vi vinder og drejer det, altså det viser historien også, at altså, der har altid været nogle meget, meget flotte koalitionsaftaler, men altså hvordan og hvorledes du realiserer det med noget helt andet, og det er det, vi skal fokusere på, synes jeg. Nu har vi hørt de tre koalitionspartier snakke flot og deres reform og alt det der. Altså, hele kunsten i det her, at vi bliver valgt ind i Inatsiatut, det er, at vi skal jo øge velfærden. Hvordan kan vi gøre det? Og der bliver snakket om reformer og det ene og det andet. Men nogle af de reformer, som jeg har hørt indtil videre, har ikke øget noget velfærd for hele samfundet. Altså, vi har en befolkningsgruppe, der er over 50% af den samlede befolkningsgruppe er under lavindkomstgruppen, ikke? Hvordan kan vi gøre, at deres tilværelse bliver bedre? Det kan vi også. Vi kan gøre det ved at bruge nogle værktøjer. Altså nogle af de værktøjer, vi har, det er de virksomheder, statsejede eller selvstyrede virksomheder, som vi har her i Grønland. KNI,
af Greenland, Royal Arctic Line, hvordan kan vi bruge dem til at øge velfærden? Og det kan man sagtens, uden at bruge en eneste øre fra landskassen af. Spørgsmålet bare om, hvis jeg simpelthen ikke ved det, så kan man heller ikke gøre det. Hvordan vil du helt konkret gøre det? Vil altså, du helst afkast? Vi har KNI for eksempel, som er et selvstyret virksomhed, som på det mest mærkværdige måde har fundet ud af, at de skal hente Europas dyreste varer. Er det i det grønlandske samfundsinteresse, at vi skal hente de dyreste varer i hele Europa, hvor vi har en anden selvstyret virksomhed, Royal Arctic Line, som henter varerne for KNI. Det er jo fuldstændig galimatias altså, når vi ved, at vi kan hente samme kvalitet i henhold til OECD-undersøgelser, samme kvalitet varer i andre lande til næsten halvdelen af prisen. Hvordan skal I varetage som ejer af nogle selvstyrede virksomheder for at garantere for, at det er i samfundsinteresse, de driver virksomhed på? Juliane Hellingsen, kort, og så skal vi til at have lidt svar heroverfra, tror jeg. Ja, altså jeg tænker umiddelbart, at en regering skal måles på nogle faktorer, og de faktorer kunne være, at man nedbringer antallet af familier, der lever i fattigdom, at man har nogle klare indikatorer på, at man uddanner flere unge, at man har nogle klare mål i forhold til sundhedsvæsenet, at man har nogle klare mål i forhold til socialpolitikken. Det synes jeg er nogle målbare indikatorer, som jeg mener er vigtige i den her debat. Nu har vi hørt den der debat om de mange lufthavne, mange byggerier til mange millioner. Jeg synes, vi skal væk fra de her store ting og snakke om de nære ting, børneliv, ungdomsliv, og hvordan vi kan gøre det bedre i den sammenhæng. Det savner jeg lidt i koalitionsaftalen. Tilbage til dig lige om et øjeblik, fordi nu vil jeg godt lige høre, Anna Uldum, nogle af de her målbare ting, som Juliane Hengelsen det her foreslår, var det noget, I kunne mødes om og lægge nogle strategier om og sige, vi vil sætte nogle konkrete mål for de her punkter, som Juliane Hengelsen har nævnt? Absolut. Også som jeg lige har været ude i medierne og stadfeste. Min dør er altid åben til en snak med hvilket som helst parti. Altså, det handler om at skabe de brede forlig og de gode resultater sammen. Jeg vil dog sige, at vi går meget op i, at det skal kunne betale sig at arbejde. Det er derfor, vi er inde og vil kigge på beskæftigelsesfradrag for eksempel, for at løfte dem, der er længere ned i løntrinene. Dem vil vi gerne løfte op. Det er i alles interesse. Det tror jeg, så når vi nu snakker om ting, der skal realiseres hurtigt, så er beskæftigelsesfradraget et af dem, du siger, det er meget, meget vigtigt for, at vi ligesom kan få løftet nogle af de lavestlønnede. Jeg synes, alle de tiltag, vi påtænker os, de er lige vigtige alle sammen. Det hænger sammen, sådan som formand. Men som vi også var enige om, vi kan ikke det hele på én gang. Undskyld? Vi kan ikke det hele på én gang. Lige præcis, og det er der, vi skal ind og prioritere. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg hører dig prioritere. Jamen, nu har vi sat på stolen lidt over 50 dage. Det er meget svært for mig at sige lige præcis, nu har jeg en plan for, vi skal have nået det her næste år, den måned. Det er ret svært, og det er urealistisk at tænke sådan. Men det vigtigste af det hele, Juliane, er jeg meget enig i, at vi skal løfte de mindre bemidlede. Det er i alles interesse. Det er derfor, vi går ind og siger, at vi er nødt til at investere i nogle lufthavnsprojekter, så vi kan skabe noget vækst i landet. Vi skal danne gode rammer for turismeerhvervet. Vi skal gøre det tilgængeligt at komme til landet. Altså, hvis vi ikke skaber vækst, så kan vi ikke investere i alt det nære, som Juliane er inde på. Så jeg tror ikke, vi er ikke så uenige, som det nok lyder. Det er nok bare måden og hvordan man kommer til at nå det, men det er op til en forhandling eller en snak, en dialog, og det er åben overfor. Knud Christiansen, og så bliver det Per Rosing bagefter. Det er jo lidt, at oppositionen ikke har nærlæst vores gode aftale, som også meget bredt omfatter os omkring netop de mindre bemidlede, omkring skolen. For eksempel ved at genindføre ældreklassen, vi gør vores børn bedre rustet til de kommende uddannelser.
hvor de kan komme videre i systemet. Så det er sådan nogle ting netop omkring boliger, er vi i gang med reformen. Så det ting, det tiltag, der kommer, det omfatter netop befolkningen, mennesket, som vi alle tre de partier i koalition har omkring, handler om under valgkampen netop mennesket. Så meget af vores aftale omfatter mennesket. Så ja, på den led, der er jo masser af samarbejde omkring. Ja, du har jo hørt, det kan godt være, at vi at man sådan umiddelbart ikke kan gennemskue, hvad deres prioritering er, men altså, nu har vi hørt Naalakkersuisuts formandens nytårstale, og vi har indtil videre, før vi kom herind, hørt meget en syngeserenade omkring lufthavnen, uanset hvordan det forledes, altså uanset om det er intern eller ekstern finansiering, altså, så er der kun én, der skal betale, det er de grønlandske befolkning. Uanset hvordan, hvorledes vi vender og drejer det, og det der med at skabe vækst, det er en fise en hårlygte. Undskyld, jeg bruger sådan et udtryk, men det er fise en hårlygte. Jeg var i Inatsisartut, dengang Asiat Lufthavn blev til, og Manitob Lufthavn blev til, og der blev snakket nogle flotte taler om vækst, og det ene og det andet, altså, vi har ikke, det der er sket, der er lige det præcis det modsatte. Så det der, glem det. Det skal være noget, realpolitik. Det bliver vi sgu nødt til, altså. Det der med at bruge milliarder af kroner til lufthavnsforlængelser og det ene og det andet, glem det. Jeg tror, vi har forstået pointen. Kim Kielsen, ja. Du skal selvfølgelig have lov til at svare på det her. Så kan jeg så forstå på den her fra partiet Nalaks side der. De vil fortsætte med 2 toller. Helikopter, fragte dem frem og tilbage og det hele. Det er jo heller ikke vejen frem. Vi skal have udvikling heroppe. Vi skal have gang i turismen. Vi skal øge turisme herop. Vi skal have nye penge udefra og ind. Det er det, vi skal kigge på, i stedet for kun at kigge på, hvad har I vores egen kassebeholdning her. Vi skal have nye investeringer udefra og ind, og som Julianne, hun går og spørger efter, med nye fisk, det er nye fiskearter og alt sådan noget. Det er ligesom blålys. Ved du hvad, der er en fiskekvote her med torsk, 18.500 tons. Det er, hvad du kan have ind i det her rum næsten. Ved du hvad, vores havområde, det er, hvor stort det er i forhold til andre lande. Det skal vi også ind og kigge på. Forædlingsprocesser skal ske herop. Vi skal sørge for, at der skal være varige arbejdspladser. Sundsvall skal også være attraktiv at komme på en fiskefabrik og arbejde og få en uddannelse som laborant ned på en fiskefabrik. Om så man er fiskeren, der hiver det op. De skal kunne virke. Det er samme med ham, der er turistguide. Han skal også kunne vide, det skal ikke kun være sæsonarbejde. Det skal kunne køre hele vejen rundt, og han skal kunne bruges alle mulige steder. Det er sådan, vi skal kigge på hele systemet, i stedet for at sige, det er fisk i en hornlygte og alt sådan noget. Kig positivt på tingene og kom gang i tingene, selvom der er fakta her, der skal ind og kigges på, og nogle af faktaerne, det går ondt. Vi har en uddannelse, vi skal have højnet, og igen, vi har en sundhedsmasse, som vi skal have hævet. Vi kan bare gå ind og kigge på nogle steder med TB og det hele nu. Den er kommet op igen. Det er noget, vi skal bekæmpe. Det er, fordi vi har dårlige boliger, og det er også derfor, boligproblematikken og det hele, den skal også være en af dem, vi skal ind og løse. Det er jo vigtigt, at man ved, hvad man taler om, når man skal komme til nogle ting. Altså, lad være med at være så fandens næve. Undskyld, jeg bruger sådan nogle skarpe udtryk, men altså, det der med at påstå, at jeg er foretaget for 2 toller, altså, historien viser, uanset hvordan og hvorledes vi bygger lufthavnen, du kan bygge en 50 km lufthavn, eller hvad fanden, altså, det nytter ikke en skid. Det er en anden faktor i det her, som vi også skal være opmærksom på. Det er, at der er en operatør, det er et luftfartsselskab. Uanset hvordan vi bygger lufthavn, om det er cruisebaner, eller om det er endnu dyrere guldbelagte baner, eller hvad fanden vi forestiller sig, så er der en faktor, der er endnu mere vigtig i det her spil. Det er, at vi har en operatør, hvis omkostningsniveau er ekstremt højt, hvor overenskomstet har så stor en rolle inde i selve virksomheden, at de er en hemsko for enhver form for udvikling. Hvis du ikke går ind og dissekerer det og undersøger det, så kommer du ikke en skid videre. Det har vi set i Manitoba Lufthavn, vi har også set i Asiat og i andre lufthavn. Der er ikke sket alle de flotte løfter, der er kommet med. Der er ikke sket noget som helst. Ander Uldum, hvorfra ved du, at de her lufthavne vil føre til vækst og fremgang? Jeg kan godt lide selverkendelse. Det bruger jeg også meget. Jeg kan godt lide, at Per også selv kommer med det med hensyn til de forrige
lufthavnsprojekter, de har haft gang i. Vi lærer af jeres fejltagelser, så vi skal nok gøre det bedre. Men jeg synes, det er en falliterklæring at stå og flå og alt muligt og være popsmart på den måde. Det lyder ikke særlig samarbejdsvilligt. Og jeg synes, det kunne klæde, at hvis man er utilfreds med noget, så kom med noget konstruktivt i stedet for bare... Men du vil ud og låne nogle penge for nogle landingsbaner, hvor du ikke ved, om de giver vækst og indtægter. Lad os kigge over på den anden side mod øst. Island investerede i turismen. Og når vi skal investere i turisme, så skal vi øge tilgængeligheden for at kunne komme til landet. Og det gør vi jo ved at bygge nogle lufthavn og gøre det mere tilgængeligt at komme til. Og så kan erhvervet investere i alle de ting, oplevelsesture, de vil. Så jeg synes ikke, jeg er meget, meget uenig med Per, desværre. Men der er så også lidt andre billetpriser til Island, men nu tror jeg, vi skal have Juliane Henningsen ind. Det var mere om reformerne. Altså, man skal kunne prioritere, og man skal også kunne omfordele efter vores mening. Vil vi godt sige, at vi vil gerne kigge på rentefradragene igen, for der har vi nogle midler, som vi egentlig giver til folk, der har midler selv. Vi vil gerne kunne kigge på 2060-ordningen, som vi gerne vil forbeholde til de mindre byer. Vi vil gerne kunne kigge på de offentlige ydelser, som vi gerne vil målrette til dem, der virkelig har behov for det. Så der er nogle skruer der også kan skrues på, efter min holdning. Så jeg tænker, er der ikke også noget der, vi kan arbejde med i forhold til at øge velfærden for de mindre bemidlede? Er der ikke noget med omfordeling af goderne politisk set? Så det savner jeg lidt at høre, hvad er det for nogle reformer, og hvem skal de ramme? Nu har jeg hørt, at vores socialminister kommer ind på, at de ældre skal blive på arbejdsmarkedet i længere tid, men det er vel ikke godt for de ældre. Så vi har nogle skruer, vi kan skrue på, helt sikkert, men jeg tænker bare, hvad er det for en prioritering? Hvad er det for nogle reformer, vi kan forvente af jer, og hvem skal de komme til gode? Er det igen dem, der har i forvejen, der har gavn af de reformer, eller hvordan bliver det? Hvis de ældre vil blive på arbejdsmarkedet, så er det godt for dem, hvis de ønsker det. Det er ikke det. Men de skal også have mulighed for selvfølgelig at gå på pension. Det er den retning, vi skal ind og kigge på. Her, vi skal lade være med at spænde ben for hinanden hele tiden. Hver evig eneste parti, hvis de har en god idé eller noget som helst, så med kød på og det hele, så kommer samtlige partier, fordi der ikke er nogen, der vil være bannerfører, der ikke vil have, at den vedkommende skal være bannerfører på den der projekt, så knæver de den helt ind til benet, sådan så den ikke er noget værd mere. Sådan har det været i, jeg ved ikke hvor lang tid, og det synes jeg, det er sådan punkter, man skal væk fra. Fordi her, Per, han snakker om rarugt og lige meget, hvor meget den koster og alt muligt. Det hænger sammen, de forskellige projekter med udvikling her i landet, med tilgængeligheden her i landet. Vi vil gerne have øget turisme. Vi vil gerne have øget mulighed for at sende vores fisk ud af landet, efter vi har forarbejdet det, efter det er blevet værdiforøget heroppe i landet, i stedet for at det skal værdiforøges alle mulige andre steder. Jo. Sådan forskellige ting, hvor du har mulighed for at få det hele til at hænge sammen, så skal vi da drage nyt af de forskellige muligheder, vi har. Og der synes jeg, at vi skal kigge på, hvad er der konkret? Hvad er det for noget, der er konkret galt i, at Rarotto ikke skal have en lufthavn? Skal vi fortsætte med at flyve her i Bell 212'er, eller skal vi bare have en lille miniflyver, der skal flyve og stoppe bare, det blæser 10 sekundmeter, sådan, så den ikke kan lande eller noget? Hvad er det for noget, og hvad er årsagen til det? Fordi hvis vi går ind og kigger bare de sidste 5 år tilbage, der er flyttet 600 og noget personer dernede fra, på grund af de trafikale, strukturelle forhold og alt muligt andre, beskæftigelse og det hele. Vi har næsten 4.000 arbejdsløse. Så står vi her og skændes om hver evig eneste projekt, hvordan og hvorledes vi skal få udviklingen i gang. Skal vi ikke sørge for, at vi får øget beskæftigelse og øget muligheder inden for de forskellige virksomheder, som vi har nu? Måske inden for byggeribranchen, hvor vi siger, at byggeriet, i stedet for at gøre det færdigt på 1 år, og så tage nogle udefrakommende, der skal bygge det, så strækker det over 1,5 år, sådan så vi får et lokal til at bygge det, sådan så vi kan få praktikpladser. Måske bliver det lidt dyrere, ja, men vi får flere skattepenge tilbage igen på den ene måde, og samtidig så er det penge, der kører rundt her i landet. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg har lavet en aftale med Knud, som er infrastruktur, når det går med infrastruktur, en gang i løbet af næste uge, at vi skal have en kop kaffe sammen. Og jeg vil da i samme anledning spørge, om andre ikke har lyst til at være med, fordi jeg kan...
det er tilfældigvis en af de områder, som jeg kender rimelig meget godt til. Det har været mit liv og mit erhverv igennem mere end to årtier, så jeg kender. Jeg ved godt, hvad jeg taler om. Så det er ikke for at prale eller have tomme ord, fordi valgkampen er også forbi. Men altså, jeg kender godt, og jeg siger heller ikke, at vi ikke skal have en lufthavn i Rabatov. Det er bare, hvordan. Og der er også noget med, når du finansierer et eller andet, så skal det også være rentabelt. Det skal være noget rentabilitet i det. Det skal være en raison. Det skal kunne betale sig. Og hvis det er sådan, du kan sagtens bygge en lufthavn i Rabatov til, eller du kan faktisk bygge i Rabatov, Narsak, Nanotterlig, Gangatia, Rødtasvar, Rasienguit og Rødtomiut for den sags skyld også, for i stedet mellem 150 til 200 millioner kroner, at der er ikke lidt mere ræson i det, fordi så har du nogle lufthavne til at begynde med, og hvem siger, at det er nogle endegyldige løsninger, vi kommer med? Altså man kan jo tage det i trin, og jeg kan lave nogle forklaringer. Det kræver i hvert fald en halv dag for at lave en ordentlig forklaring, altså, men jeg skal nok forklare det ordentligt, når jeg mødes med de to naalakkersuisut-medlemmer. Men altså, det kan gøres meget billigere, og vi skal også være opmærksom på, uanset hvor mange lufthavne vi bygger, der skal være en operatør til, og hvis det er sådan, operatøren har en omkostningsniveau, som gør, at billetpriserne ikke kan komme ned på et niveau, som er betalelig for Benjamin Sakevic, så nytter det ikke noget. Det har historien vist ved Manitok og Asia. Jeg tror, vi har fået pointen der. Vi er ved at løbe lidt tør for tid. Vi har i den her runde Knud Christiansen, Juliane meget kort, og så går vi videre til noget, hvor vi går lidt mere i dybden med et af områderne, Knud Christiansen. Ja. Meget kort. Altså, jeg kan høre, at der er faktisk flere ting, vi kan samarbejde om omkring os og mellem oppositionen, så det er rart. Men omkring netop reformer, der vil jeg også sige, at os oppositionen skal være klar over, at reformer kan tage tid. Der er nogle reformer, vi kan tage i løbet af to år, så jeg kan høre altså, generelt, at der er flere ting, vi kan samarbejde om, og det glæder mig til. Og vi har altid sagt, at vi åbner på et bredt samarbejde, og der vil jeg sige, at der er flere masser af ting, vi kan snakke om sammen med oppositionen. Yes. Juliane Hengst, kort. Ja, jeg er umiddelbart nysgerrig, fordi Kim Kielsen nævner nogle tiltag, som er i gang, som har været der før. Jeg savner lidt, hvad er det for et Grønland, vi skal se nu og i fremtiden? Hvad er det for nogle reformer? Hvad er det for nogle ting, som I gerne vil måles på? Det savner jeg stadigvæk. Så måske er det er for hurtigt ude, men vi er meget nysgerrige, og vi vil selvfølgelig gerne være med til at diskutere de her politiske problemstillinger, men også gerne de jordnære igen. Nu ved jeg ikke, om det er, fordi jeg er en kvinde, jeg sådan fortsat savner mennesket i det her, børnene, de unge og dem ude i kysten. Hvad er det for et liv? Hvad er det for et Grønland, vi gerne vil arbejde for? Det savner jeg lidt. Ja, inden vi går videre, det skal du selvfølgelig have lov til at svare på. Jeg er også glad for, at Juliane nu går ind og nævner direkte, at nu tænker de på dem ude på kysten. Det er jeg glad for at høre. Det så vi ikke dengang i deres regeringsperiode. Det er jo også de forskellige konsekvenser, der var også der. Men det om det. Her, de forskellige reformer, vi har, der er nogen, der kører. Selvfølgelig er der nogen, der kører. Der er nogen, vi har arvet for de forskellige naalakkersuisut og det hele. De skal jo også køre. De skal gøres færdige. Men boligreformen. Vi skal have sunde boliger, yderdistrikterne og det hele. Det bliver skåret væk tidligere. Men igen, det skal være i gang i igen. Og med hensyn til boligreformer, hvor hun går ind og kigger på, hvordan og hvorledes kan vi sørge for, at de der 2060 kommer ud på de forskellige distrikter. Der skal vi sørge for, det er den enkelte, det er Walter, det er Kim, det er Per, det er Juliane. Kun et personnummer kan få et lån en gang. I den retning skal vi gøre. Vi skal ikke være Per, han skal få 10 lån, så han bagefter kan ud og lege det ud bagefter, og ja, kan få 10 lån, og så lege det ud bagefter. Nej, det skal være struktureret sådan, det er det enkelte, sådan så vi har styr på det, at det er bolig til vores eget. Det skal ikke være en, der skal sælges inden for to år. Nej, det skal være fremtid. Det er det, fordi vedkommende skal bo der, og det hele. Det blev så det sidste ord i den her runde, fordi vi har lidt mere, vi skal have noget at snakke om, og det kommer vi til lige om et øjeblik.
Vi skal nemlig nu dykke lidt ned i et enkelt konkret område i den her aftale, og det er nemlig uddannelsesområdet. Og det var jo noget, der også var op allerede i valgkampen. Vi har lige her et klip fra en af vores valgdebatter herfra for nogle måneder siden, det kommer her. Så det er nogle af de ting, og så ja, der skal gøres noget. Vi skal snakke med skolerne. Vi skal implementere de gode eksempler. Det er nogle af de ting, vi skal arbejde rigtig hårdt med. Og ja, Per Bertels, kan du nævne tre konkrete ting, som du gerne så skrevet ind i den her handlingsplan, som I skal i gang med? Nå, men altså, for det første vil jeg bare sige ja. Jeg er helt med på det der med, at der kommer en national handlingsplan eller handleplan, fordi det indikerer et bredt forlig, som er lige efter min smag. Ja, i den her debat, det blev lige strejfet her, blev der nævnt en national handlingsplan for folkeskolen. Den kan jeg ikke finde her. Hvor blev den af, Ander Uldum? Jeg vil sige, at hvis samtlige ord, vi har nævnt i under valgkampen, men det var nogle alle partier, der havde vi en meget, meget tyk på, men jeg vil dog hurtigt sige samme åndedrag, når vi taler uddannelse i Inatsisartut, eller generelt bare uddannelse, så kan jeg ikke se nogle uenige partier. Det er et område, som står så meget nært, at det er et område, vi aldrig er uenige om. I den grønlandske del, der er vi faktisk ind og sige, at vi vil gerne have, at 85% af de, som kommer ud af folkeskolen, er parate til at tage sig en anden form for uddannelse, om det er en højere eller et håndværksfag. Er du parat til at skrive det ned? Fordi det står jo ikke i koalitionsaftalen. Den er meget vag omkring det her. Jeg synes ikke, det ville være lidt skørt at kalde den vag. Altså, vi har nogle klare målsætninger omkring uddannelse. Hvis vi bare tager folkeskolen som et eksempel. Det har været ude lige her de senere par dage, at der har været en uafhængig evaluering af folkeskolen, som har nogle helt klare anbefalinger, eller nogle tegn på, hvor det er, skoen trykker. Altså, jeg tror ikke, at det er et område, som nogle af partierne kommer til at blive uenige om. Men det er måske, fordi formuleringerne er en smule vage her i koalitionsaftalen. Det er meget kan og bør, og der skal være flere, der får en uddannelse. Der er jo ikke nævnt nogen tal. Nej, hvis man har fulgt med i debatten omkring uddannelse de sidste 10 år her i landet, så tror jeg ikke, man har nogen grund til at være forvirret over, om det står eller ikke står. Det er en målsætning, alle har og har haft og stadig har. Der vil jeg også give andre ret i det her. Altså, de politiske rammer og de økonomiske rammer inden for uddannelsessektoren her i Grønland er jo, hvis jeg nu ser sådan lidt mere globalt ovenfra, så hvis det er sådan, du ser på befolkningstallet i Grønland og sammenligner med andre lande, altså vi ligger, nordiske lande har altid været de højeste, og vi er faktisk i de nordiske lande en af de højeste. Vi kan sammenligne os med Island for eksempel i det her. Jeg talte lige med den islandske konsul lige før jeg kom herover. Altså den islandske studerende får ikke en rød reje fra landskassen, den islandske landskasse, men alligevel ser vi, næsten samtlige uddannelsessøgende, når det er færdige, har været til underuddannelse i andre nordiske lande eller i udlandet, så kommer de tilbage igen. Vi ser, det problem ser vi her i Grønland, at det er kun cirka halvdelen, der kommer tilbage igen. Og dem, der kommer videre med deres uddannelse, er halvdelen også virkelig meget med, for det er måske ikke så meget den politiske side eller den økonomiske aspekt, vi skal kigge på her, men altså motivationen hos den enkelte individ og opbakningen fra forældrene, som vi skal på en eller anden måde bearbejde i det her, tror jeg. Juliane Henningsen, Ander Uldum var ude på, ind på 85% skal gå videre med en uddannelse. Der er et godt stykke vej. Det er cirka kun halvdelen, sådan som tallene er nu. Er I parat til at gå med ind og skrive under på en aftale, at det er det, der er målet, og så lave en handlingsplan, der fører hen til det mål? Vi er enige i, at uddannelse er meget vigtigt, men vi vil gerne ind og snakke om det at genindføre FD-klasse er en god idé, om det er løsningen på alle problemer, det synes vi ikke.
Vi synes, at det er vigtigt, at vi følger op på den særlige indsats, der var for de 15-18-årige. Vi mener også, det er vigtigt at snakke om førskoleområdet, hvor vi har 1.500 børn derude i kysten, især i bygderne, som ikke har dagpasningstilbud. Og det bevirker jo også, at de senere hen får problemer i deres skolegang. Så vi vil gerne kigge på førskoleområdet, bygderne, og hvor vi har nogle enkelte bygder, som slet ikke har nogen uddannede lærere. Så vi har faktisk nogle børn, der slet ikke går i skole i dag. Så det er nogle problemstillinger, som vi gerne vil diskutere. Men klart, vi skal fokusere på folkeskolen, og vi vil rigtig gerne være med til at diskutere de anbefalinger, som den evaluering den bygger på. Kim Kielsen. Ja. Nu har vi jo noget at se i siden 2005. Der er postet rigtig mange penge ind i uddannelse. Rigtig mange penge. Og det var også det, der var med til at ødelægge vores trafikstruktur heroppe, hvor vi solgte kystskibene, hvor man satte, vi skulle have 95 millioner til ekstra uddannelse. Samtidig blev det også tilført nu her fra EU i efteråret, ikke også? 1,6 milliarder, 7 milliarder eller et eller andet deromkring. Så det er ikke penge, det handler om? Det, som det er, det er nogle målbare måder, hvor vi kan gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes så vi kan sørge for, at vi kan få flere gang i de forskellige ting. Men her, vi skal sørge for at få de unge motiveret til at tage en uddannelse. Vi har behov for, at de tager en uddannelse. Det skal være et krav fra politisk side, at du skal tage en uddannelse. De får alt muligt forskellige forhold til andre steder, som Per lige nævnte. Ikke også? Island får de ingenting, men her får de penge, og de får rejser, de får bøger, de får alt. Men igen, det skal heller ikke være sådan, at de flygter for at ikke skal tage den uddannelse. De skal tilpasses vores forhold heroppe, som man dengang man tog det første, fik den første uddannelsesinstitution fra staten af, med skipperskolen, tog du heroppe, den blev tilpasset efter de grønlandske forhold. Og det synes jeg, det var et godt skridt. Fordi dem, der ikke kunne engelsk eller sådan noget, de fik alligevel deres papirer, når de gennemførte deres uddannelse, men så var det i grønlandsk farvand, de kunne bruges. Dem, der kunne engelsk og det hele, de fik internationalt papir. Sådan. Den måde har du jo mulighed for at gå ind og lave på andre håndværksfag eller andre ting. Du skal tilpasse dem de forhold heroppe, fordi vi har brug for alle hænder heroppe, der skal arbejde. Men det kræver vel også, og det er måske det, jeg lidt hørte at sige, at der bliver sat nogle meget konkrete mål op for, hvad er det, vi vil opnå med folkeskolen, hvad er det, vi vil opnå med de videregående uddannelser, med håndværksuddannelser. Er I parat til at lave sådan en plan, hvor I sætter nogle meget konkrete målsætninger op? Det er der, vi gerne vil nå hen. Men stadig igen, vi skal være sammen med de forskellige institutioner og sige, det vil vi gerne hen. Samtidig skal de også vide, det her, det er de fire vækstscenarier, som vi går og kigger efter, ikke også? Vækstsøjler ud af hvad hedder, turisme, råstof, fiskeri og andre væksterværker. Det er den, de skal uddannes ind i de retninger der. Det skal vi sørge for allerede. Og allerede i henhold til den gode skole, der skal man jo lave de der forskellige planer for de enkelte elever og det hele. Dem skal vi føre ud, sådan at de måske allerede, når de er 12 år, så kan man se, de er dygtige med hænderne, de er dygtige med det hele, sådan med kroppen, mens der er andre, der er dygtigere med hovedet. Så begynder du ligesom at dele dem allerede op der. Og det synes, tror jeg, det er måske sådan måske måde, det kan være. Jeg ved det ikke, men igen, vi skal finde nogle måder, sådan så vi kan få flere i uddannelse, fordi det nytter ikke, at der er så mange, der ryger fra. Vi har behov for dem. Ja, Per Rosing Petersen, vi har behov for dem. Ja, jeg synes, at vi bliver nødt til at sætte os ned alle sammen og så drøfte om, hvordan og hvorledes vi skal løfte den her problemstilling, fordi altså, det har formentlig også noget, altså det er så min egen måde, at, undersøge tingene på, det er altså om du kommer fra en ressourcestærk familie, eller om du kommer fra en ressourcesvag familie, det kan også have en del af den her problemstilling at gøre. Det er så også en af de ting, som vi skal undersøge, fordi altså, uanset hvordan vi vender og drejer det, så er der stadigvæk over halvdelen af den grønlandske befolkning er i den lavindkomstgruppe, så det er et alvorligt problem, vi skal have fået løst på en eller anden måde. Hvis det er sådan, vi giver dem noget bedre ressourcer, altså bedre, altså mere købekraft eller et eller andet, som gør, at deres bekymringer bliver anderledes, end det er nu, hvor deres hverdag er fyldt med bekymringer, om de kan overleve til resten af måneden eller ej. Ændre på sådan nogle ting, ændre på prioriteringer, sådan så de har mulighed for at bakke op omkring deres børns uddannelse og være mere opmærksom på at følge dem med i deres uddannelse, så kan det godt være, at vi kan få den der procentsats noget højere op. Det er i hvert fald en af de ting, som jeg synes,
vi bliver nødt til at kigge meget, meget nærmere på, fordi det økonomiske ramme er der, og den politiske vilje er der også. Det er bare et spørgsmål om, hvordan kommer vi så videre derfra? Det synes jeg, at vi skal sætte os ned og så prøve at se, hvordan vi får løst den her problem. Sikker på, at der er mange, der har mere, de gerne vil sige her i runden, men ellers får jeg ballade med min producer, hvis jeg fortsætter ret meget længere her. Vi er allerede ved at gå over tiden. I skal have tusind tak, fordi I kom, og I skal selvfølgelig have tusind tak, fordi I kiggede med i aften i denne første udgave af Rolapar i 2015. Vi er tilbage igen om 14 dage. Rigtig god aften, og tak for i dag.